Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag spiller vi noget Skyblock ind på Freaky World, og det er så blevet reset, og vi spiller med Diamond Dyrh. Så skal vi sige yay. Yeah. Jeg vil lige se vores ud. Det er mig, der har lavet den her trappe. Så ser jeg lige, hvad koster kød. Et stykke trækul, eller 10 stykker trækul for 120, og et stykke almindelig kul for 150. Jeg har ikke engang gået til trækul. Jeg kan lige prøve at køre. Og se om jeg kan vinde de der 350 kroner. Island, det er level 6, og jeg har haft en død. Vi er så også helt nybegyndere, og vi er begyndt i går. Jeg vil sige, at det er nemlig god ud til at gå til, at vi er begyndt i går. Her er vores papirbane, den er jeg ikke blevet færdig med. Kan du godt lide at farme de der træer, eller hvad?
jeg kommer til at skrive ud i dobbelt. Like for Google.